as broken like the first morning. Blackbird has spoken like the first bird. Praise for the singing, praise for the morning. Så er det endelig blevet den 19. juli, og klokken er cirka 12:30. Alt er ved at være klar. Sweet the rain's new fall. Solen titter lidt frem mellem skyerne. Den bliver nu dat.
Jeg synes alligevel, at vi lige skal markere den her dag, hvor du jo fylder rundt. Ja. For 33 år siden. Det var da godt nok. Det var dengang kylling var festmad. Det var ikke hverdagsmad dengang. Nej, det var det ikke. Så det. Vi er nu nået til klokken cirka halv 8, og frokosten er overstået. Solen er borte, men det er stadigvæk behageligt klima. Som regel er vores aften altid. Og sådan